Hej og velkommen tilbage til F1 2012 med Stigling.dk og... Bajsjøj, simpelthen. Simpelthen. Denne gang er vi i Malaysia. Ja, jeg har sgu allerede sat min op, så jeg kører og hopper ud på track med det samme. På Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Ja, og det er byen, der hedder det, ikke banen. Det er Sepang for helvede. Ja, Sepang selvfølgelig. Fik de ikke de indbrugninger. Man kan godt høre, du kører Speedway. Speedway, wow. Det er motocross, hvis der er noget. Stats. 51% regn. Det regner allerede. Oh fuck, det regner allerede meget, galt at sige. Regner det allerede meget. Ja tak, jeg skal ind i pit igen i hvert fald. Står jo kvalifikationen rundt, at det ikke skal regne. Det regner rigtig meget, tror mig. I sharpe keine kontrol. Das ist, der er not so good. Bare så roligt, vi ikke tysker. Nej, heldigvis. Major pressure, hvad skal det stå på? Det ved jeg. Åh, jeg lå noget pis der. Downforce. Kan du forbi mig, Ricciardo, for satan? Jeg skal bare overleve at komme hjem. Nå, men for helvede, han ligger og gemmer sig bag mig. Og jeg ligger endda kørt ud i græsset. Hvad er det ikke, skal vi sætte på intermedia, eller hvad? Jeg vil nok sætte full wet på det til den her, vil jeg sige. Vi prøver at sætte full wet på. Altså, jeg har mine, hvad fanden hedder det? De gode dæk, de er bløde. Option crime. Ja. Option må det være, ja. Jeg er option på nu, jeg kan slet ikke stå fast. På min skærm regner bare ikke endnu. Det gør det heller ikke, før jeg kom ud af pitten, men der regner altså en lille smule. Lad os nok til mine dæk slet ikke stå fast. En lille smule, jeg har lige sat full wet på. Ja, jeg vil nok sætte full wet på. Ja, de går. Nu må vi se, hvordan den rigtig. Jeg skal i hvert fald ind og have full wet på. Så ikke den bare ikke fucker op i, som den gjorde sidste sæson, eller var jeg gjorde det. Lovlig sving her. Holy shit, man. Okay, full wet, det skal du have på, ja. Ja, tak. Det er så ikke planer du fuldstændig. Fordi jeg kan ikke engang varme dækken op, uden den begynder at ligge og skride rundt. Okay, jeg synes, at jeg er okay vejgreb. Du har også de absolut full wet dæk på. Jeg har de absolut tørværs dæk på, altså. Oh shit, der er så allerede i græsset. Det jeg satte den rundt to gange inden for de første 10 sekunder. Og nu satte jeg den rundt tredje gang, eller ud tredje gang. Så kom nu ind på den bane, eller? Okay, jeg kan slet ikke dreje med den her bane her, der. Oh shit, der sætter jeg nu. Der satte jeg røven rundt, fordi der er rundtis. Prøv lige at tage den stille og roligt, lære banen at kende nu. Og jeg gav stille og roligt gas, jo. Det vil folk også kunne se. Nu begyndte at dreje sig selv. Det går. Jeg drifter igennem svæk. Åh, det er så godt ud, det der. Altså, det kan du også se på videoen senere. Så har du også set der, at jeg ikke rigtig gav en gas eller noget. Jeg satte den bare rundt. Nej, det er også dumt. Er det ikke noget, der giver den gas? Åh, der gjorde den det igen. Og der er noget, jeg så heldigvis at bremse. Godt, og det skal det er for fanden lækker klok. Det er det lækker klok. Ja. Yeah. Anyways, det her det viser bare med al tydelighed, at vi skal have Voldborg tilbage. Man kan ikke sove på de pisse metrologer her. Nope. Hvem er Voldborg? Hvor er jeg så lige ham? Hvad laver du? Jamen, jeg må ikke... dig! Nå, okay. Hvad laver den fede gorilla? Var det Hamilton igen, det der? Det var kraftigt med Hamilton, der pokker mig der på vejen i pitlane, så smadrer han ind i mig. Jeg ved ikke, jeg tror, man skal få lidt mere intermedia fit. Eller hvad? Kør nu væk. Helvede Hamilton, din kæmpe gul. Det så I også godt. Det gider jeg simpelthen ikke finde mig i mere. Jeg smadrer Hamilton nu. Så slap af med temperamentet. Det er godt. Når du ser den her, kan jeg kraftigt godt love dig for, at du også tænker, hvad fanden laver han? Jeg er på vejen i pitten, så pløjer han ind i mig. Og der er vi respawner, begge to ind i pitten der, hvor vi sådan, ja, lige respawner. Så stejler hans bil bare afsted. Det er sådan en pisstærkel. Sådan. Oh, kom nu, repair nu den pisbil. Så lad os sætte en god omgang i siden. Lad os se, hvad vi kan få kvalificeret os til. Der er gul flag på sektor 3. Det er sgu vel aldrig have noget med at gøre Hamilton smadret og halvdelen af min og hans bil der. Jeg ved ikke. Nu prøver jeg at sætte en god omgang i stedet. Masse 1.54. Det må være på lortet dæk, så. Se rundt her. Kom. Hvis du er oppe i første ring, så tager jeg mig efter. Nu kommer jeg. Det er jeg ikke. Jeg er bare oppe i tredje ring. Lige nu vær åndssvagt lortepit. Kast dig mig ind lige ind i siden på Reiko. Det er flot. Men altså, jeg lader den trille op til mange af svingene lige nu, fordi jeg skal ja, godt nok rej for at give den gas, mand. De mange af dem, de ligger stadig rundt og kun på hårdt, ikke? Jeg ved ikke, hvad de laver. De er syge over i Rune, altså. Wow. Med Rosberg.
det skal nok blive en interessant pitstrategi det her, hvis vi skal. Ah shit, oh holy shit man, det er drift. Det kan dækken ikke lige. Det kunne jeg nu godt have fortalt dig, vil jeg sige. Ja, no shit, Sjøler. Det var ikke også svært, så kunne have sagt mig det. Lol, Kobayashi kørte banen. Så. Og jeg rørte mig ikke. Oh shit, sådan. Rundt der, rundt, super. Kan man ikke få minusvisker til sin hjelm? Nej, de har det, sådan nogle små visir, de kan hive af, kan jeg lige sige. Ja, det her er du også til motocross. Ja. Til Speedway. Nej, hvad er der med dig? Det er Speedway, der. Det er motocross. Det er same shit, different names. Bro. Nej. Den ene der kører du bare rundt i ringen, den anden der er der faktisk udfordring. Jeg kunne tænke mig at se dig på en Speedway-cykel, vil jeg sige. Hvorfor ser man på en Speedway-cykel? Det er sjovt. Tænk mig at se, hvor god du er rent faktisk til at køre rundt i ring, som nogen kalder det. Jamen, ja, så det er svært. Jeg tror, der er rigelig med udfordring til dig, jeg ved godt, det er svært, og jeg ved også godt. Og det er selvfølgelig også rigtig svært at køre motocross-banen på en rigtig offroad-bane, altså. Men... På Svendborg-banen. Svendborg? Den har faktisk aldrig hørt op på, du mener, at det skulle være... Det er en fed bane, synes jeg. Jamen, jeg har hørt rigtig godt om den, men jeg... Sindssygt fed bane. Jamen, jeg endte med at åbne i kørestolen. Åh, scheisse. Banen oppe i Aalborg vælter sig med kørestolen. Godt. Mm. Jeg er ude af tiden, måske. Jeg prøver, jeg tror også, at jeg har sat bedst tid, så 2.05. Hvad er absolut bedste tid for mig, så? Det er 1.55 eller sådan noget. Eller 1.55. Det er meget godt. 5 minutter tilbage kvæl. Ja, det er det. Det er derfor, jeg var lidt træt, at vi skulle sidde og vente så lang tid. Det du sad og lavede noget mystisk. Ja, det var også lol, jeg har hurtigst tid i første sektor. Sådan. Jeg prøver virkelig lige nu at stramme mig an. Og presse bilen her til det ypperste. Jeg er bare rej for at sætte den rundt det der. Det er også det, jeg er så bange for at skulle sætte nogen. Det er også det, jeg vil gerne lige have en lavet en tid, men så vil jeg godt skrive på med et par sekunder langsomt. Jeg vil bare have en tid. Ja, det er jeg. Lige nu har jeg 10. pladsen, så. Jamen, mit problem er, at jeg har ingen tid lige nu. Men nu rører jeg bare i trafik, det der med min rem er. Ja, mit problem er, at jeg ikke har nogen tid overhovedet, fordi det første omgang, der kørte jeg jo med, hvad hedder det, tørværsdæk, fordi det så ud til at være dejligt tørt. Og så pludselig, så er det så, da jeg kom ud, så begyndte det bare at stå næste gang. Oh shit, der satte han så det rundt igen. Nice. Det gjorde jeg faktisk også op i første sving. Så er... Ja, der er du holdt lige på vej ned mod mål langt siden næsten. Nej. Lige der midt i 6-3, vel? Jo. Så er der du holder lige foran mig, tror jeg. Du er lige kørt i et venstre sving der. Ja. Yeah. Så er der lidt foran mig. Så må du lige lade mig chikanere for mig. Mads, han har en tid på 1.54. Den må han også gerne, det er han vil. Nej, fuck. Nej. Det skal nok blive en interessant... Interessant race, det her. Og så hvordan kan jeg løbe tør for... Er du ved at løbe tør for benzin? Ja. Hvor er pit engang? Den er, det er sådan en lang en. Bi næsten. Der, ja. Der, ja, LOL! Pas på det. Ja, jeg satte den rundt på pit engang. Godt. Så er den der... P4. Hold da. Jeg tror, det er lidt ligesom i de gode gamle dage, hvor det var, hvad hedder det... Sauberne, de gode gamle hvide Sauber, de hvide grønne Sauber, der var... Det var bare far, dem der var de bedste regnvejrsbiler. Jeg tror, det er lidt samme Caterham laver, åbenbart. Tilsyneladende har du meget tænkt på downforce, hvad har du gjort med det? Jeg tror bare, at jeg har ændret på det. Jeg satte min sådan, jeg boostede lidt op foran. Men nu trækker jeg lige ind i pit, og så får vi lige... Får vi lige set på det hele der? Men hun har lagt noget ud af banen, eller hvad der sker? Undskyld. Så jeg har lige scoret et halv sekund af første sektor igen. Sådan. Godt, meget godt. Nu har jeg håbet, det ikke sker med det samme med vores, DRS, som der var sket med Alonso der i Bahrain. Han selv satte sig fast, da den gik op over, at det... Ja, vi satte på, at det nok går. Ja, så hvis vi banker bare lige ned, uden at sige noget til personen. Hvor lang tid er der egentlig tilbage i kvælden? Det er 2 minutter. Må så. Det er ja. Fedt, eller hvad der er der så. Nej. Fuck. Hvad er det, hvis... jeg skal sætte mig imod at give en gas, hvis jeg over banen. Jeg skal basic køre 51 rundt første omgang, for at jeg kan sætte næste omgang. Gang. Ja, det kan du ikke. Vi prøver. Jeg mister lige meget tid der, fordi jeg skal til at holde banen, når jeg ved, fordi jeg drifter rundt i svingen. 2 minutter for nu af, kom så. Det kan du måske godt nå, hvis du kører meget hurtigt. Mhm. Nu kender jeg også banen, og så ved jeg, at jeg lige kunne ud på et par nye dæk for min. Kom nu.
Jeg ved godt, jeg er ved at tørre benzin, hold nu op. Jeg er også en at tanke op, det var der før. Så er vi tilbage til standard, så jeg i hvert fald overlever hen til målstanden. Jeg har kørt på standard hele vejen igennem, det var derfor, jeg kørte lige rich nu, bare for sjov. Ja, og så skiftede mig op til rich. Kom, jeg når ikke at tage en ny tid på den her, det tror jeg ikke. Hvis jeg er heldig, gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Rundt her, kom. Ned på lean, og så skal vi bare trille hjem nu. oh shit, der kom jeg op på dobbelt curb og rammer. Okay, det var weird, at min vinge den ikke gik stykker foran. Jeg kommer med fuld fart, brager lige ind i siden på et hegn, og så bouncer jeg bare ud fra væggen af. Hamilton han kører på intermediate, kan jeg se. Okay. Hvis fanden kan han holde den på det, jeg kan knap nok holde den på wedge, synes jeg. Det kan bare drille ham nu. Det kan være, han får en straf for ikke at rykke sig for mig. Så fedt. Teamordre i kvalen. LOL. Ja, hvem kan køre langsomt, så også du bare ham nu. Nu er vi det, vi kører 50 i timen. Nå, nu kommer nogen bagved. Så må jeg hellere lige sætte farten lidt op, så jeg ikke får en straf. Oh shit. Slap af. Kom nu, jeg kan godt. Jeg har 30 sekunder fra nu af. Det når jeg ikke. Jeg skærer opsætningen i gang. Du skal bare nå at sætte tiden i gang, så får du en omgang. Jeg er på den anden ene langside over. Jeg kører på langsiden ved... Baglangsiden der? Ja, baglangsiden, ja. Måltager. 10 sekunder fra nu af, og jeg sætter bremsiden nu. Ja, jeg kan godt se dig. Jeg skal bare lige overleve, så jeg kommer hjem i pitten. Oh shit. Nu skal du lige løbe med at smadre den. Pis! Til sin time expires, desværre. Ej, det var noget af... Nå, 13. plads. Det er okay. Det er sgu meget fint, når du tænker på det lortebold. Ja, jeg er rigtig dårlig til at køre regn. Det tror jeg godt, vi kan skudderne på. Ja tak, det har jeg oplevet før. Så er det i Red Bullen, der gik det skidt. Der kunne du overhovedet ikke finde ud af det. Men jeg skal lige hjem. Hvad fanden? Der lå en kejl midt op i svinget op i 63. Det er lige for lang tid. Der smadret en kejl i vandet. Han har sagt. I vandet? What? Du kan sgu, hvad jeg mener. Nej. Jeg skal bare overleve hjem nu. Du har 2 minutter. Jamen, det er ikke så meget det, jeg skal overleve hjem til. Det er med det der lille problem, at jeg er ved at løbe tør for benzin. Men tro det eller hvad, vi har masser på første og Grosjean på anden. Og Hamilton på tredje, og så mig på fjerde. Yeah, og Pettis på femte. Men lad os se, hvad der er, den siger nu. For nu, hvis nogen har straf og så videre, det var der så ikke nej. Jeg kan ikke se nogen straf. Lol, Timo Glock, han satte ikke engang nogen tider. Okay. Lol. Mark Webber bag ved dig, så Rosberg og Sergio Pérez. Fedt, lad lige foran dig. Det er bare dødens pølse, mand. Ja, yeah, det skal sgu nok blive sjovt at køre lidt regnvejr. Ja, yeah, men yeah. Lad os se, jeg vil lad os tage en lille pause, og så er vi stærkt tilbage igen. Ja, yeah, simpelthen. Ja. Yeah. Oh, cut, Ellie.